Hallo, der var Trouble Bubble. Hun kan gå fint. Ja. Nå. Så går hun over til storbror. Jeg kan godt se, at han er stor. Han er en stor dreng. Det er han. Humphrey. Har din mor aldrig været i Danmark? Ja. De kommer til Sverige 2 gange om året. Ja. Hvor i Sverige? Og det var lidt højt oppe, ikke? Og næsten op til den norske grænse på vestkysten. Hello, Humphrey. Christian, kan du ikke tage en sommeren over? Han er bare så kære. Men se, hvor meget bedre hun går. Det er fordi Trouble Bubble, hun er ikke så tyk som Humphrey er. Han er en basse. Hun går på opdagelse derovre. Men Humphrey er så skøn. Der kommer hun igen. Nå. Nej, hun er skrab, hun er. Ja, hun er meget hyggelig. Hov. Ej, hun gør rent. Det er tisse på gulvet, så gør hun rent. Ja, hun ordner. Nu kommer jeg lige og... Jeg har stenen dernede, men hun ordner det hele. Okay. Og hun ved med det samme, når det er tisset? Nej, men jeg tror, hun lugter det. Okay. Da. Say hej til Mette. Ja. Det siger jeg. Ej, hun er en god mor, hun er. Ja, meget. Det var hendes mor også. Ja. Det er noget, der går lidt i arv. Nej, hvor Trouble Bubble, hun søger hele tiden. Det kan behandle gøre det også. Så har du fri fra job i dag. Hvad siger du? Så har du fri fra job i dag. Jeg er sygemeldt for tiden. Nå, jamen så er det jo. Nå, så slupper jeg nu. Nå.